Og så kan vi jo gøre reklame for den her kamp her, der starter nu, og den næste kamp, som bliver efterfulgt her, 21.30, sådan cirka. Det kommer altså til at være Oscar Sepper og Alex Lachlan mod hans tidligere makker, Ricard Manchon, og hans nye makker, Paul Rey. En sindssygt eksplosiv kamp, det her split, som der er sket imellem Oscar og Ricard. Oscar, der har ytret ønsket om, at han gerne vil prøve noget nyt. Det har lidt taget Ricard med bukserne nede, og Ricard ytrede selv her i interviewet efter hans netop overståede 8-delsfinale, at han var en smule skuffet over beslutningen fra Oscars side. Så der er altså lagt op til noget, der minder om en grudge match her i den anden kvartfinale, som kommer umiddelbart efter den her. Men først skal vi altså have fokus her. Kipster og jeg i optakten snakkede om, at vi har begge to de her to par som en af de seks par, der kunne gå hen og vinde turneringen. Ja, seks, og alligevel seks par, der kan, det er fandme mange, ikke? Seks par, der kan vinde turneringen, det er ret fedt. Hvem har du som favoritter her i den her? Ja, det er sjovt. Jeg stod lige og snakkede med Elholm inden kampen. Jeg spurgte ham, så siger han føler, at de har en rigtig god chance. Så talte jeg med en anden tilskuer derude, der lige var blevet tilbudt 2,25 på Laudrup og Elholm. Og det kunne han ikke lide. Han mente, at Okkels og Søgaard var favorit. Jeg synes også, 2,25 er et godt odds. Ja, det synes jeg også. Altså, i forhold til, hvor tæt det her det er. Ja. Og hvor episk en kamp det egentlig står til at kunne være. Skal jeg vælge en vinder nu? Så vælger du vel Maestroen. Ja, jeg går med Maestroen. Jeg skal fortælle dig hvorfor. Okkels, han har været syg en del her de sidste par uger. Har ikke fået trænet så godt. Så jeg tror, at Maestroen og Laudrup er kvæg bare det. Og Søgaard har været skadet. Søgaard har netop været skadet til det her. Søgaard har været skadet til EM. Okkels har været syg. Så jeg tror, baseret på on form, så tror jeg, går med Maestroen og Laudrup. Jeg synes også Mads Laudrup har fået noget af den her gnist tilbage i øjnene. Jeg synes her for et par uger siden, efter han havde haft den her streak, hvor han havde spillet turneringer hver weekend, havde vundet. Efter han blev nummer 1 på power ranking. Han blev nummer 1 på power ranking. Det vejede tungt på hans skuldre. Jeg synes, han begyndte at se træt ud. Han havde det her blik i øjnene, som om han var ligesom lidt overtrænet. Og endte så også med at tabe et par. Ikke tabe et par, men ikke at vinde et par turneringer i træk. Han virker til, synes jeg, at have fundet sin form igen. Og ved du hvad, jeg snakker en del med Mads om tit. Kommer han her. Slam dunk. Jeg snakker en del med Mads om, at det er vigtigt for ham, at paddeldelen, den ikke kommer til at blive for seriøs. Det er vigtigt for ham, at det stadigvæk er noget, han gør for hyggens skyld. Med Laudrup? Ja. Det er vigtigt for ham, at det ikke bliver det her overseriøse. Og du ved, hvis du lige pludselig ender med at sidde og spille turnering weekend efter weekend efter weekend, så begynder du at komme ind i den der rille rutine. Klart. Og det tror jeg måske har været godt for ham lige at få lidt pause. Så var han jo med til EM og få noget frisk inspiration ved at komme ned og være i Portugal sammen med resten af landsholdet. Så jeg er spændt på at se, hvordan de ser ud i dag. Jeg synes jo, når de har spillet sammen med Mads og Mads, så har de været fuldstændig fantastiske. Og jeg er meget spændt på at se, hvordan det bliver. En meget, meget spændende konstellation. Mod ja, den her nye konstellation, det er den jo nærmest ikke mere. Søgaard og Okkels, de har spillet sammen nogle turneringer efterhånden. Ja, og jeg synes egentlig, det er meget, altså, det er meget naturligt, at de to ender med at finde sammen. De to i Odense, der på det niveau, der træner klart mest. Ja, to mest talentfulde spillere fra Odense lige nu. Altså talentfulde spillere, synes jeg jo. Der er Elholm, jeg ved godt, Elholm har et særligt talent, men nu er han i en vis alder, hvor han jo ikke kommer til at nå. Det er svært at kalde ham decideret sådan en fremtidsgradering, det er. Ja. Og de holder altså fast her. Søgaard og Okkels 1-1. Ja, og man kan sige, rent sådan spilsystemsmæssigt. Okkels og Søgaard har jo et relativt klart defineret spilsystem, hvor at det er Søgaard, der skal frem og spille med vinkler og ligger kom tæt på nettet, ligger dæk af for Chiquita'er, og Okkels, der skal ligge lidt mere sådan på bagkant og ligge og søge lopsene gerne ind over hovedet på Søgaard. Ja. Og jeg tror, hans kicksmash kommer til at blive rigtig effektiv på de her baner, hvor glasset tager godt imod. Ja, det virker som om, at det er ikke verdens hurtigste bane, men i og med, at glasset tager sig godt imod, har vi lidt det der. Kan du se, Søgaard, han synes ikke, det er så rart derude. Og det er også det, jeg er lidt bange for på spillernes, fordi en ting er, at de... Jeg tror, han har en god chance for at tage den der, hvis ikke det der glas, der er der. Det er altså en meget, meget bræt ending, der er til den der udløbszone, kan man sige, ikke? Ej, det er klogt, spiller Mads. Rigtig klogt. Bringer dem altså her på 40-0.
Starter godt ud. Masser af mas. God tænding på fra Lauter Boss. Jeg synes altså, der er kommet rigtig mange mennesker ud i hallen nu her. Nu tror jeg, vi må nærme os de 200. Han får pattet på, Mads. Ja, efter fin forsvar Mads Laudrup her, så får han altså givet den en tak for meget. Vi er på 40-15 her til Maestroen og Laudrup. Godt tårt frem af Søgaard blokeret. Klassiske Torens. Nej. Nå, han den også. Godt spillet her. God bold. Men spilsystemet er Søgaard frem, DGA frem i banen, Ockels ligger lidt mere afvendt. Når de står i defensiven, så vil de egentlig gerne ret hurtigt have Ockels og hans store frame frem og fylde på banen. Men når de så er fremme, så trækker Ockels en lille smule tilbage og ligger lidt og afventer og søger lidt lopsen ind over hovedet på Søgaard. Det er meget klart defineret spilsystem, som de har udviklet sammen. Et spørgsmål, du helt sikkert vil elske. Nok et spørgsmål hen til Kipster. Er Paddelmand-kanalen blevet så heldig at have fået Benjamin som ny videograf? Svaret ja. Jeg har lavet en aftale med Benjamin Mannagel om, at han er videograf på Paddelmand-kanalen de næste i hvert fald 6 måneder frem. Og så må vi se, hvor Paddelmand-kanalen bliver båret henad. Det betyder, at vi kommer til at se nogle lidt ændringer på Paddelmand-kanalen. Den bliver kommercialiseret en lille smule mere. Vi kommer til at lave flere konkurrencer. Vi kommer til at lave... Benjamin har nogle fede idéer til, hvordan den rejse, vi skal på. Og kommer til at følge nogle spillere relativt tæt. Jeg glæder mig til, at vi skal følge Jankers tæt. Det har du lige løftet sløret for, at vi skal date the life of Mike Jankers. Det bliver altså spændende. Jeg har i hvert fald en aftale med Mike om, at vi kan komme ned. Det er en vild melding fra The Great Dane, Mr. Gus Hansen, at Galskov og Lilleøre er foran med 2 breaks. Nå, de bliver brudt tilbage. De er foran med 1, men de er altså foran i første sæt her mod Nils og Esben. Og vi snakkede godt om, at Lilleøre og hans topniveau osv. Egentlig er... Altså på topniveau kan han sagtens være med. Ja. Det der med, om han kan holde fast i det kontinuerligt høje niveau. Og Galskov kender de der drenge, han har ikke den samme ærefrygt, og er ikke sådan, når jeg siger, at han ikke respekterer dem, så forstået på den måde, han frygter dem ikke, som jeg oplever nogle af de andre spillere gør med Nils og Esben. Og det vidner altså også om, hvor mange gode par vi har med til den her DPF 2000, at det her med, at vi har så mange kvartfinaler i gang lige nu, som er vanvittigt spændende. Ja. Og det betyder altså ikke, at vi kommer til at ikke have spændende semifinaler, det garanterer, for vi også kommer til at have, der er altså virkelig mange gode par med her. Ja. Og det bringer altså 4 i gang lige nu. Og det bringer mig jo til næste en ting, som jeg gerne vil tage op som et emne. Nu har du skrevet en masse emner ned. Jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt, vi også snakker formatet til de her sæsonfinaler igennem. Der har jeg nogle idéer til, hvordan jeg synes, man kunne sætte det lidt mere op på en pedestal. Altså, venue er fantastisk, men jeg kunne godt tænke mig et lidt andet format. Det vil jeg gerne høre om. Ja, men det kan vi altid, det kan vi altid vende tilbage til. Ja. Ja, jeg synes også indtil... Jeg kan jo sige, at... Jeg havde lovet Kipster, at jeg havde forberedt en hel masse emner og spørgsmål, vi skulle snakke om. Og indtil videre har vi nået absolut ingen af dem, fordi I alle sammen har været så søde til at skrive ind til os. Og det må I meget gerne fortsætte med, for vi vil faktisk hellere høre fra jer, end vi selv vil komme med alle mulige ting og sager. Men når vi laver noget optag til nogle kampe, så skal vi nok prøve at komme ind på nogle af de her ting. Jeg tænker, at især i morgen kommer der så måske til nogle gange at være lidt mere ventetid mellem nogle af tingene. Og så skal vi nok komme ind på nogle af de her ting her. Eksplosivt er Ockels kommet frem her. Programmet i morgen. 9:30. Ja. Første runde damekamp. 11:30. Anden runde damekamp, 13:00, semifinaler. Herre? Er semifinaler herre, er det så, skal vi se en gang, ligger de samtidig? Ja, de ligger 13 og 13, ja. Så der får vi kun den 1% af kort. Godt trykket frem af Ockels her. Til gengæld rigtig fint igen her, vi er altså på 2-2. Det, indtil videre synes jeg, alle har haft nemt ved at holde sav. Ja, alle har lige været en gang igennem møllen. Ja. Og vi sørger selvfølgelig for, at... The Great Dane, Mr. Gus Hansen, der står ved siden af her, han holder os lidt opdateret på Tobias Galskov i min Lilleøre mod Nils og Esben. Det er altid godt at have folk her. I marken. Vi kan se, at Tobias han lige ud af øjenkrogen kan se, at han kigger endnu en bold ud. Og det er altså Søgaard med et slam dunk her. Ja, og det er han altså også god til Søgaard her. Ja, men det er også fordi, at Søgaards stil i det her markerskab er, at det er ham, der skal fremme og være tight på nettet. Så de der løse bolde der, dem vil han oftere komme til at søge, hvor Ockels han kommer til at ligge lidt mere på bagfoden. Ja. Så det kan være, at Søgaard han overtager hans slam dunk
Jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til at overtage Slam Dunk for Uggles. Ikke nicknamet. Nicknamet det forhånd, men slaget og udførelsen af det, det... Det er rigtigt. Han er også blevet meget eksplosiv Søgaard, hurtigt til at komme frem til nettet, synes jeg. Han er virkelig kommet en exceptionelt god form. Oha, godt spillet her, Uggles. Og første mulighed i kampen for at drille lidt. Vi er på A30 her. Laudrup saver. Skal vi have anden saven her til Søgaard? Godt volleylob af Søgaard. De vinder spillet fint her. De har loppet meget på Søgaard indtil videre. Også forståeligt, de ikke har lyst til at sætte Uggles for meget spil. Ej, man det, godt spillet Søgaard her. Den vægt på Søgaards volley der, han kommer frem, og så forstår han bare intuitivt, at han skal ikke give rebounder. Det er meget, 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 meget klogt spillet af Søgaard. Kips, der to breakbold her. Så Søgaard og Uggles. Potentielt set en fuldstændig fremragende start på kampen for dem. Ja. Glæder mig til at høre, hvad Goss Hansen kan sige til os om kampen ved siden af. Klogt smashet af Mads. Ja. Han ved godt, at de spiller out of court, så folk de er hurtige til det. Han kan se, at Søgaard er langt frem i banen. Så i stedet for at gå efter kicken, så slår han det flade lige smash ned mod Uggles. Og Golden her. Ej, godt spiller Maestroen, men godt omjusteret af Søgaard. Ja, Søgaard synes jeg er rigtig skarp lige nu. Igen her vinder han spillet godt, Søgaard. Søgaard! Klassebold. Det er altså godt spillet af Nicolaj Søgaard det her, synes jeg. Der bliver altså han har været fuldstændig on fire. Ja. Rigtig, rigtig god start for Søgaard. Fuldstændig fremragende. Og mens du sidder og får en tår din Vitamin Plus for State, så synes jeg, at nu har jeg lige fået opdateret, vi får vide, at lyden var en lille smule off, men vi har lige opdateret billedet, det skulle gerne gøre, at de spiller lidt mere sammen. Kunne man forestille sig... Jeg snakker lige ude og snakke med nogle folk her, der sidder jo en del folk rundt omkring med AirPods i ørerne, og sidder og følger med til vores kommentering live her i hallen, så sidder jeg og ser kampen, samtidig med at jeg sidder og følger med i vores kommentarer, og sidder og får alle historierne med. Så bliver man en lille smule glad. Det kan vi rigtig godt lige høre. Ja. Tusind tak. Kunne man forestille sig, at Matchai lavede et setup, hvor man kunne indberette score, som man kan i DBU-app for seriefodbold, så man kan få en rangering som spiller og få nemmere ved at finde modstandere på samme niveau, uden man skal bedømme sig selv? Ja, det er jo et problem som der ja, det kunne man godt. Ja, det kunne man godt. Og ja, det kommer. Så Matchai var ude, det ved jeg jo kvæg, at jeg er både tidligere landechef og investor i Matchai. Ved jeg jo, at hvordan produktudviklingsformatet ser ud. Og inden i år, der kom Matchai ud til alle vores kunder, og så lavede vi et roadmap på 2023 og fortalte, at det her det er det, vi kommer til at lave. Og alle tingene er nu blevet releaset for i år. Alt, hvad man sagde, hvad man gør, det er blevet gjort. 24 en del af produkt lanceringerne bliver det, der hedder et mere social Matchai. Så du kan allerede se det nu, hvor du kan begynde at lave vennelister inde i Matchai. Du kan begynde at tilføje folk til split payment, men det betyder også, at du begynder at lave vennegrupper, hvor du laver open matches, hvor du inviterer ind til open matches. Og der kommer også til, jeg har siddet i nogle workshops, dengang jeg arbejdede hos Matchai, siddet i nogle workshops, hvor vi har arbejdet på, hvordan pointsystem, hvordan man kan lave det. Det, der er lidt af udfordringen, det er, at der kører jo, hver land har jo forskellige måder at rate på, og derfor så er det lidt svært at lave en model, som bare fungerer. Vi udvikler jo, Matchai udvikler jo ikke kun til Danmark, men udvikler jo til et globalt perspektiv. Så i USA der kører de med et system, og i Sverige kører de med et andet system. I Danmark kører vi med et tredje system. Men jo, det er i pipeline, og der kommer noget i 24, eller det der, der kommer mulighed for at lave open matches, og en række af de her features, hvor man får en mere social oplevelse. Altså ikke bare et banebookingsystem, men også hvor man kan interagere med andre brugere. Jeg håber, der er nogen, der lykkes, og det kunne så være, at det var Matchai, der lykkes med at lave det her system, som virkelig får mange spillere ind, og får mange spillere til at bruge det. Dem, der kan så gøre vi virkelig det. Kan få nogle folk til at finde nogle gode kampe, fordi det virker. Ja. Nu lyder det som om, at der er kommet nogle nye
måder at finde modstander på, at det går bedre. Wow, Søgaard her. Det er altså en 1-2-punch her. Ockels med den korte volley mod midten, og så Søgaard frem med endnu et slam dunk. Jeg havde jo også valgt, inden kampen havde jeg valgt Søgaard og Ockels som små favoritter. Ja. Så fortalte du mig så det her med, at Ockels har været syg, og vi ved, at Søgaard har døjet med de her skader. Mm. Men det ser da godt nok ud, som om de er kommet så 100% begge to. Spiller godt. Eller fremragende. Og ja, jeg er enig i, at det vil være fedt, at der er nogen, der løser den der. Og dem, der skal løse det, er jo i virkeligheden dem, der har den store market share. Altså, fordi det er jo vigtigt, at der er mange, der bruger det, før det har en effekt. Præcis. Det, der var problemet for Playtomic med deres system, er, at der er for lidt folk, der bruger det. Ja, præcis. Det fik aldrig rigtig fat i Sverige, fordi det kun er 10% af klubberne, der bruger Playtomic. Ja. Så fungerer den her rating-system ikke. Ja. Matcher har nu 50% market share i Danmark og stigende, og derfor vil det også være en fed funktionalitet at få bygget på. Og det kommer i 24. Ja, fordi det er noget, der gør mig mest ærgerligt, synes jeg, er, når jeg hører mange folk, som jeg kender, komme ud og spiller. Nu står jeg selv for paddelsenteret i Regular Kløvermarken, og det er super ærgerligt, når folk kommer ud og har glædet sig til at spille en kamp, og så på en eller anden måde, så lykkes det slet ikke at matche de her niveauer op, fordi folk skal rate sig selv. Mm. Jeg kender også mange, som rent faktisk bare gerne vil. De ved bare ikke, hvordan de skal rate sig selv. Mm. Så det ville være, det bliver fedt, hvis der kom nogle værktøjer til at hjælpe folk med det. At det kommer til at bero på en subjektiv vurdering, det er ikke godt, når vi kender det her Dunning-Kruger-koncept, som betyder, at 80% af, specielt mænd, men 80% af folk tror, at de er top 20%. Ja. Så kommer der en eller anden diskrepans på et tidspunkt. Ja, og den har vi nok set mange gange med de her skalaer, som bliver nødt til at blive lavet om løbende, fordi at det ender med simpelthen, at det stikker af, der går inflation i skalaen, men alle ender med at være et virkelig, virkelig højt niveau. Ja. Og det er nok den tendens, som mange af os kender, det her med, når man har spillet én kamp, hvor man spiller rigtig, rigtig godt, så får man tendens til at tænke, at det er ens nye topniveau. Så du den sekvens der, hvor at Elholm spiller sin... Elholm, det jeg godt kan lide... Sorry, bare snak færdig. Nej, det er fint. Det var Elholm, han har det her sådan... Det jeg altid godt kan lide ved Elholms spil, det er, hvor stor en værktøjskasse han har, hvor mange muligheder han har. Og nu spiller han den her, hvor han spiller den her korte bold med underskru frem til banen. Men Søgaard kender ham så godt, så Søgaard træder bare frem og klapper til den. Så man kan tydeligt se, at de to Odense-drenge, de kender Elholm. Ja. Og der, hvor Elholm egentlig excellerer mest, det er, at han altid har en 2-3 værktøj i kassen, hvor andre spiller deres vaneslag. Der har Elholm 3-4 vaneslag. Det her, det er jo en spændende matchup. Det var matchup, vi så i DPF 1000-finalen i Skjern, hvor Elholm og Laudrup løb med titlen, efter at Søgaard og Ockels havde haft en matchbold i andet sæt, og Søgaard går ned med en krampe til sidst i kampen, og fuldstændig vanvittigt. Og der var den kamp, synes jeg også var præget af det der, som du selv siger, at Maestroen er normalt så svær at læse, men Søgaard og Ockels kender ham så godt, at de kan læse ham lidt bedre end så mange andre. Og det byder de altså lidt mere fra sig nu her. Laudrup og Maestroen, de skal simpelthen også holde fast her. De er nede med et break allerede. De skal gå ud og holde sav her. Det er hvor klart, jeg synes, Laudrups overhead er bedst. Det er, når han får den faktisk over sin højre skulder, så han kan få lov til at spille med vinkel ud mod hegn. Hegn eller glas, hvor han er god til at placere den nede i det spænd der. Præcis. Også fordi den sidder så... Altså her sidder den jo faktisk på glasset, men den sidder så langt op i glasset, at den ender med nærmest at dø fuldstændig nede i bagglasset. Ja, og det er det der med, hvis du er lidt i tvivl om, den går i glas eller den går i hegn, så får du en... Søgaard her. Nej, han har spillet godt, Søgaard. Ja, han har været... Han har spillet kampspiller indtil videre. Virkelig, virkelig godt. Han har nogle gange været efter mig for ikke at rose ham nok, men jeg synes da ikke, jeg har lavet andet af. Han er fuldstændig fremragende. Kan du rose ham noget mere? Ja. Du kunne godt tage at være lidt mere entusiastisk, Danny. Og vi giver ham en klassisk kommentators. Ja, snakker om, hvor godt han har spillet. Ja. Men de har stadigvæk breaket. Dog går Laudrup og Elholm ud og tvinger. Søgaard og Ockels til at gå ud og holde deres sav nu her, for at holde fast i deres break. 4-3. Til Emil Ockels og Nikolaj Søgaard. Nå, god aften. På trods af, at Mads netop er blevet brudt, vil I så mene, at de to er nogle af dem, der er mest tricky effektivt til at save? Det er sjældent, man ser en farlig retur efter en første save for dem. Ja, jeg synes Niels og Esben saver rigtig godt. Især Esben. Men jeg synes, de begge to ser godt. Ja. Jeg synes generelt, at der er et større fokus blandt tennisspillerne, og faktisk til dels bordtennisspillerne, fordi at serven er så stor en del af spillet, så det der med at have en kvalitets første serve, det bliver faktisk en ting. Jeg synes, Martin Monner har en rigtig god serve også, for eksempel bordtennisspilleren. Ja.
Og en af de bedste i Danmark også, helt klart. Ja, ja, til vi snakker Frankensteins monster, så ja. Synes jeg faktisk godt, at man næsten kan tage Monrad med i den kategori. Synes jeg, at Mads har nogle af de bedste, mest tykke server. De server godt begge to, ja. Men det er mest det der med deres spilforståelse på tredje bolden, med hvornår man lukker af, og deres generelle forståelse for spillet, der gør, at de er svære at returnere imod. Nå, og vi går altså ud til et rigtig, rigtig spændende parti her. Skillsættende for det her første sæt. Der kommer Ogles her, poweren. Ogles et såkaldt moderne smash, som ja, du siger. Slå den tilbage på egen bane. Giver ikke nogen mulighed for, at nogen kan løbe ud af buret. Slår den så højt og så effektivt, at hvis ikke du blokker den første gang, så når du aldrig nogensinde at få battet på den. Og simpelthen så højt tilbage over nettet. Den er rå, naturlige power, som Ogles har. Dejligt kommer tilbage af Ogles. Godt forsvar her. Øj! Ej, godt spillet af Maestro. Ej, en sekvens! Det er jo sofistikeret, det der. Altså, Ogles fuldstændig elegant lige over nethøjden. Ja. Maestro kan ikke komme frem. Nej. Og det sekund, han ser det Søgaard, så er han fremme og laver en kick-væk-finte longline. Altså, meget, de laver meget en Maestro. De laver en Maestro på Maestroen. Maestro. Ja. Det var vi enige om. Jeg synes, det virker som om, at de har fået taget deres markedskab til nye højder. Ogles og Søgaard, det ser... Løst ind over midten, løs retur fra Laudrup, så kommer han bare med en stor plano. Ja. Hvem kan save den hjem? Lilleøer wow. Og Galskov saver fra første sæt. Wow. Det vil være noget af en overraskelse. Ja. Han, og det er jo så nu, at Emil Lilleøer lige pludselig skal vise det, vi har snakket om. Det her med, at han arbejder han med mental coach. Han er blevet stærkere mentalt, ja. Kan han nu træde ind på den allerstørste scene, ja. Mod de allerstørste spillere, og tage det her set, og potentielt set også kamp, ja. Mod Niels Esben. Det bliver spændende at se. Han så også crisp ud i første kamp, Emil. Og det gør de altså her. De tager altså første set over på modsatte bane. Tobias Galskov og Emil Lilleøer er simpelthen op 1-0 i set mod Niels Esben. Wow. Det er wow. Det er ikke hverdag, vi får lov til at sige det. Det er wow. Men... Nu kigger jeg over, og jeg kan se Niels og Esben herfra. De sætter sig på bænken siden af hinanden. Og nu gør de det igen. De snakker ikke til hinanden. Ja. De snakker ikke til hinanden. Daniel Drukes kommer også lige herover og gør opmærksom på, at den er altså god nok. Emil Lille og Galskov har også skrevet første sæt mod Niels og Esben. 6-4. Maestroen med et baghånds-tab-out, som får en velfortjent klapsalve. Nej, jeg sidder og kigger over på Niels og Esben nu her. Og vi har set dem gøre det så mange gange, hvor de sidder, og de siger ikke noget, men telepatisk, og jeg skal ved med, at de kommer til at arbejde ind i den kamp her. Ja. De lader sig ikke stress, de kender hinanden så godt, som om de ved, hvad den anden tænker. Ja, og jeg tror godt, jeg ved, hvad Niels han tænker. Han er rasende lige nu. Han er fuldstændig rasende lige nu. Bedemanden, han skal ud og finde lægen frem nu. Ja, det skal han. Og jeg kan godt spille at søge over igen ned i fussen på Laudrup. Og nu er det godt nok ikke på samme måde en overraskelse. Hold kæft, hvor har Søgaard spillet godt. Jeg skulle lige så sige det. Jeg vil godt nok sige, at jeg er meget, meget imponeret af Søgaard her. Jeg synes, at alle spillerne her er selvfølgelig klassespillere, men Søgaard... Den har han. Ah. Og han kommer til at vinde forkert der, Søgaard. Ja. Han kommer til at komme... Han kan egentlig godt nå ud af buret, men han kommer til at stå forkert, og derfor så får han ikke lagt ned. Han skal komme til at vinde med forhånden der. Og han er måske lidt bange for at fortsætte videre ud til byen, Søgaard. Det virker som om, han holder lidt igen der, med baghånden, ikke? Måske, ja. Men jeg synes også, at Søgaard, han får som fortjent. Jeg synes, han er tydeligt blevet fitter, har vi set i løbet af 23. Jeg ved, han knokler stenhårdt til daglig. Og det lønner sig virkelig her. Det må vi sige. Nu har vi altså to breakbold, to setbolde til Søgaard og Ogles, der er tæt på at vinde første set her med et double break mod Maestroen. Og den er også god for Søgaard. Det hele lykkes. Åh, her. Og så kommer du med en commentators curse. Ja. Fair play af Søgaard. Jeg kan se, Elholm er lidt i tvivl om den er ude, men Søgaard med det samme melder bare, at bolden er ude. Ja. Vi har altså en... men jeg synes, nu får den nærmest lidt netruller det ene og det andet. Det var ikke en uprovokeret fejl af Søgaard. Nej. Ja, altså A40 her, golden point. Den så ellers lidt høj ud for Ogles. Den så fra Maestroen her. Cheeky vinkel.
godt. Det er Søgaard igen, som får vendt spillet, og som med sin, altså, møder bolden langt fremme, og det er ham, der får vendt spillet, og får fanget Laudrup lidt på mellemdistancen der. Simpelthen noget, der minder om et perfekt set fra første set fra Søgaard og Ockels. Ja. Det er opskriften. Hvis de skal vinde en DPF 2000 herude i Tostrup, så er det den her måde, de skal spille på. Ja. Altså, de skulle jo have haft den der skjern der. De skulle have haft den skjern. Det var simpelthen sort uheld. Vi får også at vide af Christoffer Jørgensen her, at... vi har nu fået at vide af 6 forskellige, at Lilleør jobber på det første. Men det er også en kæmpe sensation. Nu fik vi det fra Christoffer Jørgensen, og det kan noget. Se her, jeg får at vide, at jeg skal skrue lidt op for mig selv, så det vil jeg gøre. Lidt op for dig og helt ned for mig. Nej, det er bare, at du var høj nok, som det var lige nu. Så jeg håber, I også kan høre mig. Det virker sådan i hvert fald. Se her. Prøver lige at teste her. Der kommer lidt mere gang ind, gør det ikke det? Jo, det gjorde der. Sådan der. Jeg håber, at det er et passende lydniveau, som jeg er på nu. Du må gerne skrive ind dig, der lige har skrevet, der skal skrue så op for mig. Fedt, du I jo ikke giver noget feedback. Jeg håber, at det giver mere. Således der. Så prøver vi lige igen her. Vi kan se, der kommer gang i stream igen her. Håber vi? Ja, det skulle da meget gerne. Glemmer det. Gør vi sådan her. Ja, af en eller anden grund, så blev vi smidt af nettet før. Må lige sørge for at fordele et nyt link til streamen ind i... Hold kæft, Søgaard, han spiller godt. Wow! Jeg prøver lige at få scorebordet op og køre igen. Yes, jamen jeg håber så småt, at folk kan begynde at finde det igen. Hvordan får du det her scoreboard ting op? Yes, det skal jeg gøre. Her. Godt se, der Søgaard der. Og sådan der. Hvis ja, du kan... jeg tager den. Yes. Ja, nå, prøv at høre. Vi skal selvfølgelig lige beklage, at nettet gik simpelthen ned, så vi mistede lige forbindelsen. Vi har startet en ny stream nu her. Jeg håber så småt, at folk de begynder at finde... Ej, Søgaard igen. Ja, Søgaard fuldstændig fremragende den her kamp her. Det må vi godt nok bare sige. Hatten af for Nikolaj Søgaard. Han spiller sit livskamp lige nu. Og igen Søgaard. Ja, nettet var gået. Har vi 4-1 nu? Ja. Wow. En tæt på upåklagelig performance indtil videre fra specielt Søgaard, men i virkeligheden Søgaard og Ockels kombinationen. Det er taktisk enormt svært for Mads og Mads at løse den her kombination af Søgaards mobilitet, hans bevægelse rundt på banen, og så til... til maestroen og eller hvad hedder det til Ockels' power. Altså ja. Det han er en svær mand at lop. Ja. Og han er god til at spille bolden under nethøjde. Han er god til at spille med fart. Ja. Det er svært at slå dem, når de er så hurtige og simpelthen bare ikke laver nogen fejl. Mm. Jeg synes det var noget af det som Elholm og Laudrup måske skulle lykkes med. Det var det her med at få dem til at lave nogle uprovokerede fejl og ja, det er der slet ikke noget af. Nej, præcis. Søgaard kommer højt, han møder bolden tæt på nettet hele tiden. Ja. Og det sætter et temposkift.
Ja, Vibora med så meget fart fra Maestro. Men den er bare læst. Ja. Altså det er sådan Søgaard, han er stadig, altså det er et slag mod mange andre, så er det bare point. Ja. Og altså nu har han slået det, nu har han slået. Han skal så slå tre vinderslag, Mads Elholm. Tre vinderslag, så går den så igennem. Ja, men de står imod i defensiven, de holder bolden i gang. Ulempen ved at spille mod sine holdkammerater, ikke? Fordi at, som du selv er inde på her, masser af kvalitet i Vibron fra Mads Elholm, men i og med, det er hans holdkammerater, som selvfølgelig også spiller på et utroligt højt niveau. Ja, de har altså bare spillet mod den så mange gange før, de ved lige, hvordan den spinner rundt. Fuh, Søgaard. Hvor mange har Søgaard slået over fire i dag? Ja, det 10, er 12? Altså, det er helt vildt. Lige før vi skal til at lave en navneændring i den her konstellation, og begynder at kalde ham for... Han har taget slamdunket. Nikolaj Slamdunk Søgaard, det lyder også meget fedt faktisk. Stopbold for Elholm. Ja. Uha. Klogt spiller Mads, han går direkte på kroppen af Søgaard. 30-15 her, fuldstændig must-win game. Jeg synes ikke, det er overraskende, at Ockels og Søgaard ser ud til at vinde en kamp her. Men det er overraskende, at de gør det på den måde, de gør. Klart. Det er en tæt på klædet på, så det er ikke fordi, jeg synes, at Elholm og Mads har spillet dårligt. De er bare hele tiden under pres. Der kommer ikke rigtig nogen upunkterede fejl. Ja, og siger vi, så får super, han super godt en spillet Mads Laudrup her. Ja, altså det er også uintelligent spillet af Ockels. Ja. Han er inde og fylde det, og så prøver han så langt over på Søgaards side og spille Barata. Der har han selvfølgelig, bare spillet op. Til gengæld... Der er sket jo noget vildt inde ved siden af. Lilleøer og Topper vandt første sæt. Til gengæld ser det ud som om, at Niels og Esben er foran 5-0 nu i andet sæt. Mm. Så det er jo ikke det, Niels og Esben. Det er så Niels. Så kender vi dem igen. Det er så Niels og Esben, det kan være. Jeg sad og kiggede på dem i sidebyttet. Jeg sad bare og kiggede på dem i en minut. De sagde ikke et ord til hinanden. Nej. Og nu går de bare ind, og så spiller de sådan der. Som sagt, jeg tror altså også, man skal passe på med, at man skal træde varsomt, når man lige har... Majstolen, der knalder bolden i bagdelen på Søgaard. Jeg tror også, man skal passe på med at sige noget til Niels Gajo, hvis man lige har tabt et sæt sammen med ham. Det er ikke noget, han gør særlig ofte, nej. Det er ikke noget, han tager særlig pænt. Nej. Kipster, det er dejligt at være tilbage i boksen sammen med dig. Jeg håber, at alle jer derude efter vores lille tekniske problem med internettet, der forsvandt, har fundet sig tilbage på streamen her. Igen, kan vi se, hvor pointene kommer? Ja. Søgaard, der er tight på nettet. Ja. Søgaard, der er tight nu, for han spillede stopbold den her gang. Det er, han er hele tiden ekstremt tæt på nettet. Ja. Det er sådan lidt en badminton mixdubbelagtig, hvor du har den store herrespiller med det store smash. Ja, jeg vil sige, damen i den konstellation der kan også smash Søgaard med et fremragende tryk. Ja, det må vi nok sige. Nu er det med hele to års Ockels prøver med stopbolden ud mod hegnet. Hvor kommer pointet fra? Søgaard er tæt på nettet. Ja. Mads prøver at spille sin nettet blødt, hvilket egentlig er et fint slag. Hvis Søgaard står på anden stolpen, som han måske skal i det spot der, så er det måske fint. Ved du, hvor han står? Han står helt klods på nettet. Værsgo, der er lukket. Og vi får at vide, om vi skifter over på anden kamp, når den her slut. Jamen, ved du hvad, det er da et fuldstændig fremragende spørgsmål, som jeg vil prøve lige at efterkomme. Se, om vi kan finde et link her til... Jamen, ikke nu vel? Nej, bestemt ikke endnu. Men ja, lad os endelig se det tredje sæt der, ja. Lilleøer og Galskov. Skal jeg lige se, om jeg kan... Lige før, det burde være fedt, hvis man bare kunne tage dem og rykke ned. Gå ikke ned og spiller, spiller på centerkort. Det ved jeg ikke, om de vil blive så tilfreds med til gengæld, men det skal jeg lige se, om jeg kan løse. Det finder vi lige ud af. Det håber vi kan. Ellers så kan vi i hvert fald uanset hvad snakke mere omkring det. Ja. Ja, stillingen ser ud til at være 5-1 til Niels og Esben i det her andet sæt, som de skal vinde efter at simpelthen har tabt. Det er for gammelt. Så skal lige Det ser vi på. Ja, vi ser på det. Kampen er jo herinde ikke færdig endnu. Nej. Men man må aldrig afskrive. De overlevede jo matchbolde mas i finalen i Skjern mod Ockels og Søgaard. Her der mødes de i kvartfinalen. Ja. Noget af en giftig kvartfinale. For to par, som er vant til at spille mere om titlerne. Ja. Søgaard, der aldrig har vundet en Carlsberg Nordic Series, en DPF 1000. Nej. Ockels, han har en enkelt titel sammen med Elholm, faktisk. Det virker som om Søgaard har besluttet sig for, at i stedet for at vinde en 1000, så skal han bare gå direkte op og så bare vinde 2000. Ja. På den måde, han har startet ud på i dag. 0-15 her. Ja. De fortsætter med at lægge trykket. Så kan det godt være, det blev tæt i Skjern og...
Mads og Mads endte med at trække det længste strå, men det virker bare ikke sådan i dag, synes jeg. Det virker simpelthen, som om de er ovenpå. Der går de lidt, galt ind anden. Søgaard, han er lige, er lige på vej frem. Men ellers så... masser af kvalitet i vold inden for Mads, Mads Elholm, synes jeg. Ja. Så lige pludselig begynder de små ting ikke at rulle deres vej. Men det er ikke, fordi jeg føler, at de er ude af flow overhovedet. Det er, det er marginalerne. Ja. 30-15. Ja. Fint blok for Søgaard her. Ej, men prøv at se, hvor hurtigt han kommer frem. Han hvor spiller, dynamisk han er. Han spiller den overhead. Hold da op. Bevidst, hvor han tager farten af, så han kan komme frem og møde den næste bold over nethøjde. Ja. Og så trykker han. Jeg er godt nok glad for, at jeg står på den anden side over for Søgaard lige nu. Jeg synes, han, han varierer sit spil utrolig meget med den her fart. Altså det, så hurtigt frem til nettet. Det er mere eller mindre den... mere eller mindre den perfekte kamp af Søgaard. Ja, jeg synes, det er det bedste, jeg mindst har set ham spille. Jeg synes godt, at han udvikle sig på det sidste, men det her, det er... længder. Synd, at han aldrig rigtig kom i spil til EM. Han døjede med en skade, da landsholdet var i Lissabon. Fakesmasse Maestro, var det gode hænder, Huggles. Rigtig godt point hver gang i her. Et af kampens bedste. Mellem benene på Søgaard. Nej. Sindssygt duel. Selv min brækkede finger prøver at se, om den kan få en lille klapsalve med. Det er altså to matchbolde, og noget af en afstraffelse. Ja. Altså, jeg vil sige, ikke et sensationelt resultat, men en sensationel afstraffelse. Skal de selvfølgelig lige lukke den her, men... Og de scrambler godt på nettet også. Uden til drengene. Ja. Og der har kampen overstået. Hold da op, performance. Kan de godt. Søgaard også helt on fire her. Ja. Men kig da, hvem havde troet inden den her kamp, at Mads og Mads tilsammen vil få fem partier i to sets. Wow. Det er jo helt vanvittigt, det her. Wow. Så jeg kunne godt tænke mig følgende. Jeg kunne godt tænke mig to ting nu, Danny. Jeg kunne godt tænke mig, at du får fat på Søgaard til et interview. Og så kunne jeg godt tænke mig, at vi får rykket over og set tredje sæt over på den anden bane. Ja. Niels se, og kan... Esben. Står 5-2. Så de var foran 5-0. Nu står den 5-2. De har breaket. Det er godt nok en kamp, der svinger alle i alle ledere kanter. Og det er som om, at hele hallen er på vej over for at se. Ja, hele hallen er stille og roligt på vej derover for at se med. Og forhåbentlig får vi Søgaard op til et interview oven på den der pragt præstation. Fem to på den bane. Det er meget smukt. Vi har en arena, hvor folk de kan transition over alle sammen. Ja, alt godt. Jeg tror, han kommer nu. Nej, fuldt. Altid fuldt. Men om jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg lige skal få taget feeden fra den anden bane. Det kan godt være, at vi ikke kan skifte over desværre. Men så kan I jo bare selv gå ind på Matcha TV. I kan bare, må bare tage den. I kan jo faktisk have den kørende, så kan mig og Kipster jo spikke den imens. Ja. For vi vil i hvert fald også rigtig gerne se den her kamp nu her, potentielt se det. Vi skal lige have Søgaard i studiet. Vil du tage Søgaard, eller skal jeg? Jamen, jeg vil gerne tage Søgaard. Det er med længder den bedste kamp. Nikolaj Søgaard, svejserkniven. Jeg ved ikke, om det har været sjov, eller om det har været seriøst. Nogle gange har du været lidt efter mig, at jeg ikke har rost dig nok. Jeg synes ikke, jeg har lavet andet at rost dig nu her. Er du sindssygt, hvor spiller du en fuldstændig vanvittig kamp. Kipster og jeg vil gå så vidt at sige, det er tæt på at være den perfekte kamp. Jeg synes ikke, du laver en uprovokeret fejl. Tak. I holder mas til fem games i to sæt. Det virker nærmest ikke, som om de får et ben til jorden.
Og jeg synes også, vi rammer den meget godt i dag. Jeg synes også, vi rammer den meget godt, og vi synes egentlig, vi rammer vores spændingsniveau godt, hvilket er vigtigt for Ockels og jeg. Især for mig. Ja. Jeg er jo måske ikke den mest polerede paddelspiller, vi har på turen, men, men en kriger. Det var fedt at slå dem i dag, og fedt at lukke kampen i. Nu har vi tabt til dem de sidste to gange. I får lidt hævn fra sidst. En vanvittig kamp, hvor at I er oppe i en matchbold, og du desværre ender med at udgå med, med noget krampe. Og, altså en fuldstændig vanvittig kamp i tre sæt også, ja. Oppe i Skjern. Ja, og man ved bare med, altså de to, de er jo gavet. Vi ved bare, at hvis vi lukker dem ind, jamen så kommer de efter os. Og så kan alt ske i et eventuelt tredje sæt, så det var egentlig også det, der var tanken i dag, at vi skulle holde dem så langt væk som overhovedet muligt. Ja. Så er jeg egentlig glad for, at vi lukker den. Hvad synes du om det her markedskab med Ockels? Fordi det virker som om, vi bruger ordet in sync. Altså det virker som om, I er fuldstændig synkroniseret, at nu har I spillet sammen i så lang tid, at I bevæger simpelthen fuldstændig sammen, og jeg synes, det karakteriserer, at du kommer simpelthen frem til nettet med altså et splitsekund igen og igen. Mm. Er det noget, I arbejder på? Ja, altså vi er jo to vidt forskellige typer. Vi kan være vores ting, og det tror jeg er tydeligt for enhver. Så derfor så har vi jo været vores roller i vores makkerskab, og ja, jeg ved ret meget, hvad der sker over på hans handel, og han ved efterhånden også, hvad der sker på min. Ockels er jo virkelig sikker i sin defensiv, og så har han en vanvittig offensiv, som primært går på hans store smash, ikke også? Men jeg synes, det var dig, der var mest imponerende offensivt i dag. Jeg synes simpelthen, det var dig, der lavede de fleste point. Ja, men jeg får mange bolde, og det ved vi jo med de to. De vil jo gerne loppe over mig, og så vil de gerne spille foran mig bagefter. Så det er jo også derfor, at... Det var en dårlig idé i dag. Ja, altså når jeg har de hurtige sko på, og gode ben, og ikke går i krampe, jamen så passer det mig egentlig fint. Søgaard, det er faktisk fedt, du siger det her, fordi det er noget, vi har fået rigtig, rigtig mange spørgsmål omkring. Der er mange, der gerne vil optimere deres egen paddelrejse. Og nu virker det som om, at du er en af de spillere, som fysisk set bevæger sig bedst på banen. Hvad laver du af træning uden for banen for at bevæge dig på den her måde, som du gør, og have de hurtige sko på, ja, for at sige? Ja, jamen altså for mig, der handler det om at levere det bedste, man kan, når man spiller turnering, men egentlig hele vejen rundt. Og vi har hver vores dagligdag. Jeg har min, som går med masser af arbejde i paddleboksen. Jeg har en lille pige, som jeg også tager mig meget af. Og så skal jeg jo finde huller til at træne. Og derfor så går min tid til på paddeltræning, det går med at spille nogle gode kampe, og så holde mig i god form. Ja. Det vil sige, at jeg spiller meget, meget sjældent dårlige kampe, og jeg træner meget sjældent om aftenen paddel, ja. Fordi jeg restituerer sindssygt dårligt efter paddel om aftenen. Ja. Så jeg træner om formiddagen paddel, og så cykler jeg og løber om aftenen. Det synes jeg faktisk er en super god pointe. Det er også noget, jeg selv har utrolig store vanskeligheder med. Jeg spiller generelt aldrig om aftenen. Jeg synes simpelthen ikke, at jeg kan sove om aftenen, og så bliver hele restitutionen fuldstændig smadret dagen efter, hvis ikke man kan sove, fordi kampen ligger og kører rundt i hovedet, og det her med lys og larm og alle de her forskellige ting, det er sgu svært at komme sig over, synes jeg. Ja. Men nok omkring det og nok omkring mig, Søgaard, altså, skal I gå hele vejen nu, eller hvad? Ja, jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle kunne gøre det. Så jeg tænker, at vi skal have noget at spise nu her, så skal vi hjem og restituere, så jeg ved ikke lige, hvem det blev. Nej, og på den måde er det måske også meget fint at spille den tidlige kvartfinale her. Altså være færdig klokken, nu kører I så også kort proces, være færdig klokken kvart i otte. Ja. Jeg kan jo sige til dig, at den står 1-1 i sæt med Nils og Esben mod Lille Løer. Men prøv at søge over. Tusind tak, fordi du gad at komme i boksen. Jeg kunne meget vel forestille mig at sidde i boksen med dig igen i morgen. Lad os se, hvad der sker. Men du skal i hvert fald have masser af held og lykke fremadrettet og fuldstændig fremragende kamp, du spiller. Tak for det, Sønderby. Tak for god kommentar. Selvfølgelig. Det er godt. Jamen,